Vi er taget til gallapremiere på Der kommer en dag. Det er en ret fantastisk film om to små drenge, der kommer på børnehjem i Danmark i midten af 60'erne. Og de her drenge, de spiller så godt, at jeg faktisk sjældent har set så godt skuespil for børn i en dansk film, så det kan I virkelig glæde jer til. Det er den bedste film, jeg har set i flere år. I er fuldstændig fantastiske alle sammen. Så tillykke med filmen. Flere af jer er jo i filmen udsat for nogle ret hårde ting. Hvordan fanden går man til det som barn? I kender jo forhåbentlig ikke sådan en virkelighed. Hvad tænker man, når instruktøren siger, hey, du skal lige have knaldet hovedet ned i en tallerken med mad? Man prøver bare at sætte sig ind i alle godhavnsdrengene tanker for den gang, og det er rigtig hårdt, det er det. Har I også hørt alle historierne fra de rigtige drenge, der har boet på børnehjemmet? Ja, det har vi. De kom ud og fortalt deres baggrundshistorie, hvordan det havde været at gå på det her børnehjem, og det var super barskt at høre, altså. Det var virkelig, virkelig en hård oplevelse. I filmen er der jo, altså I er jo meget med, og det er jo simpelthen så skønt at se jer spille sammen. Har I fået et specielt sammenhold? Kendte I hinanden før? Nej, vi kendte ikke hinanden før, men vi hænger stadig ud sammen, og sådan, vi er blevet rigtig gode venner. Så det er, vi har skabt nogle rigtig tætte bånd. Føler man, at man har en helt speciel historie lige pludselig? Ja, man får et meget stærkere bånd af, vi skulle hele tiden være i det samme hus sammen, og man spillede igennem nogle ret hårde ting sammen, så det føler jeg helt klart, at man har fået et stærkere bånd af. Hvad kan I lære af de voksne skuespillere, som har masser af erfaring? De er meget seriøse i det. De laver sig rigtig meget ind i rollen. De går måske en måned eller to måneder før og forbereder sig til rollen. Og det, ja. Du er jo heldig at spille sammen med flere af skuespillerne i mange scener. Hvem af dem kunne du sådan læne dig op af og sådan tænke, okay, her er jeg i hvert fald sikker, når jeg er sammen med dem? Søren Sætter Lassen, han var rigtig, rigtig god at spille sammen med. Søren Sætter Lassen, jeg kender mange skuespillere, der har ham som yndlingsskuespiller. De synes simpelthen, han er en af de bedste. Men det var ham, der gav dig en masse i de svære scener, I har sammen. Ja, vi havde nogle rigtig svære scener sammen, og ja, han var rigtig god. Drenge, tillykke, og tak, fordi I har lavet så god en film. Og held og lykke med premieren. Tak.